MusiCure-puden leveres i en taske, som indeholder selve puden med hygiejnebetræk og den medfølgende MusiCure Player, samt en manual med vejledninger til anvendelse af både pude og MusiCure Player-afspilleren. Med playeren følger et USB-opladerkabel og et opladerstik, som kan tilsluttes en helt almindelig stikkontakt. Efter udpakningen af MusiCure-playeren er det første vigtige skridt altid at sætte playeren til opladning. Indsæt det lille USB-stik i selve playeren og det store USB-stik i det medfølgende opladerstik til stikkontakten og tænd. Det lille lys på playeren vil nu blinke rødt i de cirka 2 timer en fuld opladning varer, hvorefter det røde lys vil lyse konstant rødt. Nu er playeren så fuldt opladet og klar til at spille. Playeren skal nu tilsluttes kablet fra puden med mini-jackstikket. Indsæt jackstikket i den runde indgang på højre side af playeren, der med hovedtelefonsymbolet ved siden af. Sørg for, at stikket er trykket helt i bunden. Nu er playeren så klar til at afspille musikken i puden. For at tænde playeren og afspille musikken, skal man blot trykke på play-knappen i midten i 2 sekunder. Så begynder afspilningen, og det lille lys på playeren blinker nu blåt. Volumenstyrken reguleres ved at trykke på henholdsvis plus eller minus på den grå ring udenom play-knappen. For at stoppe afspilningen skal man igen trykke i 2 sekunder på samme play-knap, som da afspilningen blev aktiveret. Man skal således kun benytte denne ene knap for at starte og stoppe playeren. Det er vigtigt at genoplade playeren regelmæssigt, helst efter 8-10 timers brug. Det gøres nemt, som beskrevet i starten, med tilslutning af det medfølgende USB-opladerkabel i playeren til opladerstikket, som sættes i stikkontakten. USB-indgangen, som anvendes til opladning af playeren, findes på venstre side, ved siden af det indsatte microSD-kort med musikken, som under ingen omstændigheder må fjernes. På højre side af playeren findes den runde indgang til mini-jackstikket, som udgår fra puden. Jeg har gennemført en række forskningsprojekter med MusiCure-puden, både i Danmark og udlandet. Et studie i Sverige med fysiologiske målinger af hjerteopererede patienter kunne blandt andet påvise en signifikant stigning i kroppens produktion af hormonet oxytocin i den gruppe, som lyttede til MusiCure-puden i hviletiden efter operationen. I Danmark har en række hospitaler anvendt MusiCure-puden til patienter med delir. Et studie på Nordsjællands Hospital kunne her dokumentere, at flertallet af patienterne kom ud af deres delir meget hurtigere og behøvede mindre medicin, blot ved at lytte til MusiCure igennem puden. Flere nye studier med puden bekræfter den positive virkning, som puden har inden for mange forskellige behandlingsområder. Resultater, som nu findes publiceret i internationale medicinske tidsskrifter.